Til den her video, og i dag er det den 5. december. I dag er det faktisk mig og Thomas 9 års bryllupsdag. Så følg med på den her video, det bliver rigtig sjovt. Så er det vist lige tid til, at vi starter med, at hundene skal forkæles. Så kan holde den fast derovre. Kan I finde ud af låge nummer 5? Ja. Jeg tror, hun kan lugte. Carla, hun er mere stille. Skal du finde nummer 5? Og I har de fine bluser på. Vi har fået af de søde fans. Ja. Var det ikke Laura og Olivia, der gav jer de fine bluser? Jo. Ja. Jeg skal sige noget. Milla. Har du Carla? Mor, jeg skal give Milla godset. Okay. Sæt godset. Sæt. Så sætter hun alle. Det er fint. Jeg ser det på. Milla, sæt. Nå, det var fint. Det var fint. Det tager lidt tid at give hundene mad. Og vi skal lige lukke døren ud til køkkenet, ikke? Så. Malle, så giv hende hendes kød. Hvorfor stikker hun af? Jeg siger altid. Hun er jo helt hjerteforstørret. Sit. Så bare sig sit. Sådan, nu sitter hun, Malle. Nej, hun sitter, Malle. Det var fint. Så fik vi givet hundene. Og du skal tænde lyset i dag, Malle? Ja. Og hvad dato er det i dag? Den er klar. Og hvem har bryllupsdag? Ja. Jamen, det var en fejl, vi har brændt ned til nummer 8. Ja. Det er en fejl. Nej, til nummer 7. Og det andet lys, det er længere om at brænde ned. Det er ikke så nemt. Ja, skal. Mor, kan du ikke sige, at du tænder det der store lys i dag? Jo. Så. Tak, Malle. Super. Jeg har tændt næsten værd på stuen. Nå, ja, det behøver man ikke med sådan en. Og så skal vi åbne nogle julekalender. Og når man kan virke, skal tage to dage. Jeg vælger denne her. Ja. Og hvad hedder den? Husk at se, hvad det hedder. Theo og den magiske talentmand. Ja. Ja. Det er altså også bare spændende, synes jeg. Jeg kunne huske, fordi far han fortalte mig det i dag. Ja. Ja. Kan du finde nummer 5? Der! Ja! Jeg er lige glad. Og 5, det er vores lykketal. Et billede, hvor der er nogen, der kysser. Ej, må jeg se. Må jeg lige se til på? Godt, Lene. Tak. Tak. Hvem kysser? Det er det bedste far, måske. Det er det bedste far, du kysser. Ja, det er det bedste far. Det bedste far, der kysser din datter. Ja. Men... Ej, jeg tror ikke, han kysser datteren. Jeg tror altså, det er hans kone. Ej, det er lidt for inderligt til at være datteren. Ja, det tror jeg også. Det ligner også en lidt ældre dame, ikke? Jo. Sofia, det bliver spændende i Theo og den magiske talisman. Vil du lægge den ned, Malle? Nej, jeg tror, den er. Ja, der er ikke noget, der vil sige. Nummer 22 kommer vi på. Det er der ikke noget at gøre. Vi klister den fast. Okay, bare ikke kigge. Ja. Nå, Malle. Ja. Så er det din tur, skal jeg? Jeg finder nummer 5 på den her. Ja. Og hvad hedder den julekalender? Tvillingerne og julemanden. Ja. Men far, vi har jo ikke set film om den der kage. En bog. Må jeg se? Nej. Det er manden nummer 1. Før er hun bare sådan her, og så holder hun en bog nu. Hvad spændende. Hun har fundet en bog. Jeg tror, det er en magisk bog. Ja, det kan godt være, det er en tryllebog, måske. Det kan sagtens være. Nå, så er det min tur. Ja. Og jeg skal åbne denne her. Og så bagefter, så er det fast, og så er det min tur, så er det ja, og jeg skal åbne mit lykketal, og det er nummer 5. For jeg mødte Thomas den 5. december for ligneragtigt 10 år siden i dag. Og det er 9 år siden, vi blev gift, men 10 år siden, vi mødte hinanden første gang. Da Thomas trådte ind som læge på Roskilde sygehus, var Nadia blevet indlagt med datter Nadia. Det var sådan, jeg mødte Thomas. Han var den unge, smukke læge, jeg falskede mig i. Ja. Se lyset.
Ja, ja. Ja, pyt med det. Det er en ordentlig flamme, der er på. Nå, vi skal finde nummer 5, mor og fars bryllupsdato. Ja. Og hvad skal vi bagefter? Ja, Malle? I Tivoli. I Tivoli. Ja. Vi laver denne her video til jer, så tager vi i Tivoli. Og Amalie og Sofia får fri, så de kan tage med os ind til København. I morgen. Og gå rundt i jul og se på juleudstillingen i Tivoli. Mm. Nej, det skal vi. Her når den her video er blevet udgivet, ikke? Ja. Og den der... Nå, så tager vi nummer 5. Ja, der går på julen, eller mor, og vi skal i morgen. Ja, men det er fordi, vi optager til næste dag, ikke? Vi leger jo, det er den 5. i dag, selvom det faktisk er aften før den 4. Men det er fordi, jeg sætter dem på om morgenen, Sofia, ikke? Jeg kan godt forstå, det er lidt forvirrende. Det er lidt forvirrende, men vi leger det den 5., selvom det faktisk er den 4. om aftenen. Så leger vi det, så vi kan give jer videoer hver morgen. Så optager vi dagen før. Jeg ved, der er mange af jer, der har spurgt til, hvordan vi gør, om vi står meget, meget tidligt om om morgenen. Og nej, det gør vi ikke. Vi optager aftenen før. Nå, nummer 5. Må jeg se, hvad det er for noget? Det er noget rense. Ja, tak skal du have. Noget rense, halløj. Ja. Må du gerne. Og hvis du er det så? Så er det min tur. Og Malle, vil du sætte min ned på gulvet? Hvis jeg piller ved julekalender, så er det ikke, fordi jeg passer. Så er det lakrids-julekalender. Den er der. Der er nummer 5. Hvad skal jeg bytte? Ej, hun spørger om det hver gang, Thomas. Nej, ellers, hun vil altid have de lakridser. Det er jo altså en voksen julekalender, det her, skal jeg da. Vi skændes om det hver gang. Ved du hvad, der er ikke nogen julekalender, hvis ikke Sofia spørger. Hun spørger dig hver gang. Nå, hvad farve er det i dag? I nummer 5. Åh, lidt peberagtigt. Jeg tror, det er kakao, der er på. Nå. Hvad er det? Hvad smager? Jeg vil gerne dufte. Ja, har I vasket fingre? Og I skal også have næsehugen på, Sofia. Det er en ordentlig flamme. Ja, der er en stor flamme. Nej, jeg driller, jeg har ikke spist. Så godt. Nej. Så Malle, giv far hans små kugler der. Jeg vil ikke spise dem. Den her nede på gulvet. Og hvis tur er det så? Min tur. Ja. Ja. Sofie, skal lige tage næsehugen på i vores julekalender? Ja, i julekalender. Selma Saga. Jeg vil gerne lukke Selma Saga. Ja. Ja. Så skal du finde nummer 5. Nummer 5, jeg finder, om det er øjne, skal hjælpe mig. Nej. Der er jeg lige ved den. Ja, du har ret. Så åbner du den, jeg er spændt på, hvad det er. Jo, det er spændende. Hvad er det? Hæ? En skærmekiste. Ej, man se. Wow. Hvor? Der. Wow, Selma Sagas julekalender. Ja. Nummer 5. Så skal du lægge den ned, Malle. Du kan lige åbne din egen først. Hvad åbner du? Nej, det er Malles tur. Det er Malles tur. Så åbner jeg den her. Ja. Det er mig ens. Jeg skal vise den på videoen. Det er der, jeg skal åbne det. Ja. Skal du finde nummer 5? Kan du finde det? Ja, jeg prøver. Jeg kan kun se 6, 7, 8, 8, 8, 9. Der! Og på M&M'sen. Åh, lige oppe i næsen på. Nu skal vi se din lange næse. Sådan. Hvad er der i? Åh! Sofia, det er den, du gerne vil have. Er det ikke Milky Way? Ja! Du må lige kigge i din egen. Må jeg gerne have med min? Ja, så om de. Og så er det mig bagefter. Så kan Malle lægge de store fugle julekalender væk. Nej, jeg skal. Ja, undskyld. Ja, undskyld. Og nu skal du ikke spørge Sofia, om vi skal bytte. Skal vi bytte? Ja. Ej, nu stopper I to. Ja, så der må være noget. Vi snakker lige om bagefter, ikke? Jeg tror, der er to. Nå, nu skal jeg i gang med min te-julekalender. Ja. English tea. English tea. Var der to i? Nej, spiste du den bare skal. Det er orden. Milky Way, er det ikke Milky eller Milka Way? Milky Way. Milky Way. Milky Way. Nummer 5. Nej, skal den. Var der nougat den i? Nå, det lyder da lækkert. Så, værsgo, Malle, vil du lægge den væk? Det smager. Ej, hvad ser lækkert ud. Tak. Der står her, det hedder Milky Way. Ja. Ja. Se her. Og en lille te til mig. En lille te. Det er så lækkert. Man kan ikke rigtig se, hvad det er for en smag. Der står bare English Tea Shop.
Ja, det står der på alle sammen. Ja, det står der på alle sammen. Spændende, så er det dig til åben Sofias julekalender, hun har lavet til os. Den er så fin, Sofia. Ja, den er i hvert fald. Nummer. Skal vi finde nummer 5? Nummer 5 her. Tror du, der er et hjerte, fordi hun, Sofia, ved, vi har bryllupsdag? Ja, jeg tror, hun har lavet et hjerte til os. Ja, det tror jeg også. Der er et hjerte i den, fordi der er hjerter i nummer 3. Nå, det kan du godt huske. Okay. Hvad er det så i? Hvad er det så i? Det tror jeg ikke, Sofia kan huske. Nej, det kan jeg ikke huske. Og det er da lang tid siden, jeg har lavet den. Ja. Ja. Og det tog også lang tid at lave den også. Ja. Nå, jeg den er også fedt. Jeg håber, det er et hjerte, det fordi hjerte. Vi har bryllupsdag i dag. Ej, nu kommer den. Jeg lover, at det ikke er et hjerte. Nå. Hvad er den? Det er Nisse. Nej, det er jo fordi, er jeg sagde til julemanden, jeg ville møde en ung, smuk mand, jeg kunne blive fælles ja. Og så mødte jeg din far, den magiske 5. december. En julenat kom den unge, smukke læge. Så fik vi hinanden. Og så fik vi hinanden. Nå, hvis du er det. Min far. Ja. Så åbner du nummer 5. Ja. Nummer 5. Det er det er Lego Friends julekalender. Ja. Det er en snemand. En snemand? Far, tag den der. Det står der da på parken. Står der ikke en snemand på parken? Ja. Må vi se bagfra? Du har ret til en snemand. Ej, den er fint. Jamen, ligesom du skal bygge bagefter. Ja, vi lægger den der. Så er det Malles tur. Ja, det er min tur. Hvad åbner du, Malle? Denne her. Ja. Perfekt, Malle. Så står ikke snemmel på parken. Jeg synes, det var altså der. Jeg håber, det er noget. Nummer 5. Malle, du kan lægge den her ned. Hun er lige travlt med åben. Okay. Den er svær. Jeg er nødt til at hoppe den op. Det er lidt svært. Det kan altså godt være svært. Og hvad er det? En julestrømpe? Tror det er en julestøvle? Så er det... Ja, det er det altså. Og den er fuld af pakker. En julestøvle. Hvad er det, den dukker der i? Det er en julestøvle, ikke, Malle? Ja. Ja. Nå, så er det mig til at skrabe. Jeg skal se, om der står Sanne bagpå. Ja. Der står Sanne. Jeg tjekker altid ikke, at der står Thomas bagved. Det skal være mig, der den rigtige, når jeg skraber den. Fordi jeg har 2 på vej mod millionen, så... Ja, ja. Men husk, du er gift med mig, ikke? Jo, jo. Så skal vi dele. Så skal vi dele. Jeg synes bare, det kunne være sjovt at være den, der skrabbede den. Også mig. Nå. Nå. Skal jeg hjælpe dig? Ja. Jeg deler også min million med jer, hvis jeg vinder, ikke? Hvad sødt er der. Ja. Så nu vil jeg også have et juletræ. Fordi man skal have juletræ for at vinde en million. En tromme til dig. En tromme? Det kan også godt være, at vinder noget andet godt. Du har 2 trommer. Har jeg, Malle? Ja. Har du det? Ja, det har du, Søren. Det var godt husket, Malle. Hvad kan jeg så vinde? 1000 kroner, hvis jeg har 7 trommer. Jeg mangler 5 trommer, så har jeg vundet 1000 kroner. Ej, det kunne da også være dejligt. Så er det dig, skat. Så er det mit tur. Nummer 5. Du vinder sig i juletræ, eller får juletræ. Ja, du er godt på vej til millionen, Thomas. Jeg tror, du har fået 2-3 juletræer nu. 3 juletræer har jeg. Det er altså lidt vildt. Så mangler jeg. Du mangler 7 juletræer. Man skal have 10 ja, for at vinde en million. Det kan du altså godt nå. Jeg tror, det er anden advent endnu. Når det er anden advent, på søndag skal vi skrabe den her, ikke? Er det ikke i morgen? Nej, det er det ikke, skal. Vil du lægge dem væk? Og den her væk? Alle julekalenderne skal væk nu fra bordet. Nej, de skal lige åbne den. Det har de gjort. Nej, jeg har åbnet den, fordi de ikke har åbnet de samme. Nå, undskyld. Nej, altså nu skal jeg ikke stresse alle her, vel? Når vi hygger os her den 5. december, som vi leger der. Nå, nummer 5. Nummer 5. Kan du finde den? Ja. Det er 5, mor. Skal jeg hjælpe? Jeg ved, hvor den er. Nej. Ja, skal jeg kan sige... Lego Friends. Det er ja. En julemand. En julemand, Malle. Jeg så på katteren, snemand. Nå ja. Jeg siger ikke så forkert. Hvad fik du? Fik du også julestøvlen? Ja. Ja. Ej, hvor dejligt med chokolade.
Mops. Nå, Malle, ja. Så skal du lægge det derover. Mop. Ja. Ja. Julesokken. Oh. Vi skal se, om julemanden har været der. Ej. Oh, vi skal se, om julemanden har været der. Løb, Malle. Ej, det er løgn. Det er løgn. Ej, hvad er det for? Hvad er det? Slime. Slim. Ej, hvor godt. Jeg har altid ønsket mig slim, fordi det er blevet til vand. Sidste gang. Ja. Det er en sød julemand. Du er jo ikke så vild med slim, men det er da en sød julemand. Ej. Jeg har grøn. Og jeg skal jo læse videre på min julehistorie. Ja. Vil du ikke hente den? Den glemte jeg da også. Jo. Fordi jeg blander gul og grøn. Ej, hvorfor fik jeg mig gul? Du ved da ikke, om julemanden giver et omvendt næste gang? Nej. Det ved du ikke. Man skal jo huske at være taknemmelig. Jeg har fået glitter. Wow. Og jeg har fået det. Ej, jeg glæder mig til at se dig på bordet. Skal vi ikke lige fjerne julekalenderen? Velbekomme, siger julemanden, tror jeg. Velbekomme. Jeg tror lige, jeg skal fjerne alt på bordet i Lejernes Liv. Så får I åbnet jeres liv. Jeg er spændt på at se, hvordan sådan den ser ud. Jeg ja, må jeg se. Så må du heller ikke se min. Nej, må vi se jeres liv. Hun siger bare, jeg ikke må se hende. Nej, det er fordi, du piller ved den. Altså, klemmer i wow. Jeg klemmer i min. Nej, men det kan være, der kommer jo, noget anden gang i julesokken, ikke? Vi skal være glade for det, man har fået. Vil du have Må jeg se, Sofie? Ej, der er guldglimmer. Ja, den er da sej. Må jeg se, Sofie? Det er også svært, hvad man er. Og har den helt sikkert, at der er noget guld i. Ej, må jeg prøve? Nej, se, det er et isbjerg. Ej, jeg elsker sådan noget. Det er et isbjerg. Ej, mor, Malle, hun har fået et isbjerg. Ej, den her er en lille sød en, Sofie. Må se, mor. Yep. Se, der er en løgn bobbles. Må jeg se? Ej, Malle, dit ser altså sjovt ud end mit. Prøv at se, mit er sådan lidt agtigt gummi. Jeg tror, Mikko hoppe. Må jeg gerne prøve det, så må du prøve det. Må jeg prøve dit, Amag? Ej, jeg tror, Mikko. Ej, Amag, dit er meget mere hårdt. Ja, det er meget mere hårdt. Ja, ej, det er meget bedre. Mit var ligesom det der, da vi fik de der dinosaurer. Jeg havde fået sådan en lilla vulkan, og så fik jeg en rød orange. Kan den hoppe, Sophia? Den er altså... Ej, den har jeg kæft. Ja, den kan den. Den kan hoppe slim. Ja, ikke på gulvet, så vil jeg ikke. Malle, du får en hoppe slim. Den er om din kæft. Den kan bare splatte ud. Det er en splatter-slim. Jeg skal knække et æg, far, jeg skal få sådan her bare en lille slim. Altså i pink slim i gennemsigtigt. Det er jo julemanden. Med sliner i. Det kan du ønske julemanden her. Ja, det er også det, jeg ønsker. Må jeg ikke lige prøve at lege lidt? Kan du blive grønt? Jeg synes, det ser sjovt. Ja, ej, vi er værende børnene, vi elsker. Det er faktisk lidt sjovt, ikke? Jo, det er rigtig sjovt. Det er rigtig sjovt. Det var lidt cool. Så har jeg lavet en hoppebold til dig. Ja, tak. Her, man. Jeg har en hoppebold. Den er jo slimer. Ja. Nå, er I parat til at høre videre på den hyggelige julehistorie med Madikken? Jamen, Mal, den er ikke slimet. Jeg kan bygge lidt imens. Ja. Far bygger Lego, og I leger med slim. Men I skal altså være lidt stille, når jeg læser højt, for ellers gider jeg ikke. Kan I huske, hvad der skete? Jeg skal lige fortælle dem, der ikke har fået fulgt med i vores julekalender, vi er ved at læse en bog af Astrid Lindgren. Og den hedder Se Madikken, det sneer. Og Amalie og Sofia kan fortælle, hvad der er sket indtil nu. Sofia? Hun var faktisk vild i en skov. Ja, Malle? Det var fordi, at hun skulle vente udenfor, fordi at hende der barnepin, hun skulle købe noget legetøj til hende, og så hoppede hun på en slæde eller en kane, ja. og så sagde hun et eller andet til ham, der styrede den, og så sagde han, skrub af, og det er den der vej, og så gik hun alene og frøs. Helt rigtigt, der er vi nået til. Elisabeth er efterladt alene i skoven, fordi hun har hoppet bag på en kane, mens barnpinden var inde at købe julegaver. Og nu kan hun ikke finde ud af skoven og hjem til sin mor. Nu læser vi videre, mens far bygger din julemand og snemand. Ikke? Og så skal jeg lytte efter, imens I leger med slim. Ikke? Ja. Nu skal vi lige finde ud af, hvordan det går med Elisabeth.
Samtidig kæmper Elisabeth sig hjemme igennem snedriverne, men nu orker hun snart ikke længere. Vejen her holder jo aldrig op, og hvorfor skal det sne så helt forskrækkeligt meget? Hvad står der der, Thomas? Og hvorfor skal det sne så helt forskrækkeligt Undskyld. Og hvorfor skal det sne så helt forskrækkeligt meget? Elisabeth er så gal på sneen, at hun har lyst til at spytte på den. Og det var hende, der sagde, at hun ikke kunne lide alt det sne, der er i hele verden. I hvert fald ikke denne her elendige sne. Og heller ingen anden sne. Og hvad står der så? Nå. Det er fordi, jeg er svært ved at se igennem mit kamera. Ja, det er klart. Gal er hun. Så det går bedre med at komme frem gennem sneen, men snart er hun bare ked af det igen. Ked af det og træt og sulten og tissetrængende og helt alene. Hvordan kan noget være så forfærdeligt? Mor, råber hun. Mor, kom! Og så ser hun pludselig et lille husmandssted, der ligger et lille stykke fra vejen inde i skoven. Der må der være et rart menneske, som kan hjælpe hende. Nu sætter hun farten op, og hun træsker hulkende gennem sneen hen til huset og banker på døren. Banker og banker, græder og banker igen, men der er ingen, der lukker op. Der er nok ingen hjemme, så hulker hun. Så hun ryster stakkels, Elisabeth. Hvis mor kunne høre hende nu, så ville hun helt sikkert også græde. Åh, det er ikke synd for Elisabeth. Ved I, hvad et husmandssted betyder? Det betyder et lille hus i gamle dage. Så kan man et lille hus et husmandssted. Ja, det var dem, der ikke havde alt for mange penge, men de havde lige et lille hus. Se, hun kommer til i hvert fald en ko eller en tyr. Og så ser vi, hvad der står. Jeg prøver at se. Hvis det er, som om jeg ikke kan stave så godt, så er det altså, fordi jeg ser igennem telefon, og nogle gange bliver den lidt sløret, så skal jeg lige trykke på telefonen nogle gange, før jeg kan læse det. Prøv at se, hvor der står. Men der ligger jo en lille kostald. Måske er der nogen derinde. Elisabeth banker på stalddøren. Der lyder et brøl derindefra, så hun hopper højt i vejret. Måske har de kun gale tyre i denne stald, men nu vil hun ind og have lidt varme. Hun tager i døren. Den er ikke låst. Sikke et held. Men tør hun? Jo, hun gør. Der står en enkelt ko i en bås, og den brøler endnu højere, da Elisabeth kommer anstigende. Men snart tier den stille og kigger på Elisabeth med rare koøjne. Elisabeth klapper den forsigtigt. Bare en ko. Men så er hun da ikke helt alene i verden. Jeg må jo have en eller anden, forklarer hun koen. Det er dejligt herinde i stallen, og da hun har tisset i rammen bag koen, føles det hele i hvert fald lidt lettere. Der ligger noget halm i en tom bås, der ligger hun så og sover lidt. Men hun vågner snart igen og fryser. Hun klapper koen og varmer sig lidt ved den, men så går hun ud i sneen igen. Jeg må jo hjem, inden jeg går hen og dør. Dumme Andersen. Hvem er Andersen er? Ja, Amalie. Det er ham, der styrer kagen. Ja, det var ham, der bare sagde, at hun skulle gå hjem. Se, det var en ko, der var i stallen. Sofia, nu går hun altså ud i sneen igen. Elisabeth vil rigtig gerne hjem til sin mor og sin storsøster Madikken og sin far. De bor på Junibakken. Så jeg håber altså, at Elisabeth kommer hjem til sin mor. Så bladrer vi videre. Ej, hvad sker der her? Hun møder i hvert fald nogen i snevejret. Ja, så står der her, da Elisabeth maser og kæmper og græder sig frem gennem sneen lidt ad gangen. Men til sidst er hun så træt, at hun trimler om i vejkanten, og så giver hun op. Nu regner jeg ikke med at rejse mig mere, men det er farligt at ligge ude i sneen, har hun hørt, hvis man da ikke graver sig ned i den, for så fryser man ikke ihjel. Hun lægger lidt sne op på maven, men det hjælper nu ikke noget særligt. Men sådan som det sneer nu, så er jeg snart så godt som graver ned alligevel, tænker hun. Dumme Andersen. Så hører hun pludselig sang og bjælleklang, som kommer nærmere. Hvad nu? Er det Andersen, der er vendt om? Nej, det er ikke Andersen. Det er herre fru Hansson fra Kullebo, der kommer kørende, men det ved Elisabeth ikke. Alligevel kommer hun på benene i en fart og råber så højt hun kan. Må jeg komme med? Kære barn, siger fru Hansson, da hun ser Elisabeth stå som en lille snemand i vejkanten. Hvad laver du alene herude i skoven? Ej, det var godt, der var nogen, der opdagede hende, hva'? Ja. Kan se det på billedet? Så blev hun reddet.
Og jeg håber, hun kommer hjem til sin mor og far og magikken på julebakken. Jeg håber, det var træt, så det kører hende hjem. Det håber jeg. Men hvad er det dog hyggeligt med alt det sne, selvom det er ikke sjovt at være uden skov, når det sneer koldt og mørkt. Men det er sjovt at have sne. Men nu stortuder Elisabeth, så hun ikke kan svare. Og herr Hansen kommer og børster sneen af hende og løfter hende op på skød af sin kone. Så, nu er alt godt igen, siger fru Hansen. Og vist er det godt, for fru Hansen svøber sit varme sjæl om hende og stopper hendes fødder ind under det skindtæppe, de har over knæene. Tager de våde vand, der af hende og varmer hendes hænder mellem sine og holder hende tæt ind til sig. Vist er det godt, vist er det dejligt, men græder gør Elisabeth alligevel. Hun kan slet ikke holde op. Til sidst får hun dog hulket færdig, og så må hun fortælle, hvad hun hedder og hvor hun bor, og hvorfor hun er så langt hjemmefra. Åh, din lille stakkel, siger fru Hansen igen og igen, og herre Hansen skynder på hesten. Nu skal du ikke græde mere, nu kører vi dig hjem til din mor, og herre fru Hansen begynder igen at synge, som de altid gør, når de er ude at køre. Kun en dag, et øjeblik af gangen, hvilken trøst for den forsagte ånd, hvorfor skal mig uro holde i fangen, alting hviler i min faders hånd. Elisabeth sukker så dejligt af det, at sidde her og have varmen og glide afsted i en kane, mens det bliver mørkere og mørkere i skoven, og høre bjælleklang og ikke andet. Lidt efter sover hun. Hun sover lige til kanen standser ude foran lågen ind til junibarken. Ej, så kommer hun hjem. Så kommer hun hjem til sin mor. Det var hyggeligt. Det var godt. Der sidder også en og venter i vinduet, hva'? Det er Madikken, som havde feber, der ikke var med den dag, hun blev væk. Inde i køkkenet sidder Madikken alene sammen med Pus og Sasso. Kan I huske, det var hunden og katten? Mm. Og venter og venter. Mor og Alva og far og mange andre ude og lede efter Elisabeth. Nu er det helt mørkt, og Madikken bliver mere og mere ængstelig. Ængstelig, det betyder bange. Mm. Tænk, hvis de ikke finder Elisabeth. Tænk, hvis hun aldrig kommer hjem igen. Hvad skal det hele så ende med? Ja, så må jeg vel bage hendes brunkager, tænker Madikken. Men det føltes ikke, som om det bliver sjovt at bage de her brunkager. Madikken græder over, hvor hun længtes efter Elisabeth. Elisabeth, hvor er du, råber hun, akkurat som om hun troede, at Elisabeth kunne høre hende. Nu kan jeg se, de to søstre har fundet sammen igen. Kan I se det? Og i samme øjeblik går døren op, og ind kommer Elisabeth. Her er jeg, siger hun og ler. Madikken farer frem og slår armene om hende, og de omfavner hinanden hårdt og længe. Men til sidst siger Elisabeth, jeg må have noget at spise. Du kan få noget smørbrød, Madikken peger. Der står brød og smør og mælk på køkkenbordet og ost og kolde frikadeller. Og Madikken smører mellemmadder den ene efter den anden. Elisabeth kan ikke få nok, hun bare spiser og spiser, så hun kan knap nok svare, da Madikken spørger og vil vide. Og hvor har du været hele dagen? Æg at æt ud af øre med et ålds æder Andersen, siger Elisabeth med maden fuld af smørbrød, og Madikken forstår straks, hvad det betyder. Jeg har været ude at køre med et fjols, der hedder Anders Andersen. Hun kan ikke lide ham, det er Andersen. Nej, det kan jeg da godt forstå. Mens Elisabeth tykker og spiser, fortæller hun det alt sammen. Alt det skrækkelige, hun har været ude for i dag. Madikken ser bebrejdende på hende. Og du lover jo Alva, at du ikke vil gå nogen steder. Det gjorde jeg heller ikke, siger Elisabeth, da hun tænkte sig lidt om. Jeg kørte. Så løber Madikken igen hen til en omfavner hende. Du er en værre en, men jeg kan alligevel godt lide dig. Elisabeth får også lov at smage på Madikkens brune kære. I morgen skal hun bage sin egne, men nu er hun træt, og hun gaber. Nu ved jeg, hvad vi gør, siger Madikken. Vi går i seng, og når mor og far kommer hjem, så ligger der to børn i stedet for et. Tænk, hvor glade de så bliver. Så læser vi videre i morgen, hvad der sker i morgen, ikke? Så slutter den lykkeligt. Ja, og ved I hvad? Når den her video udkommer i morgen tidlig, så skal vi i Tivoli. Kig i julesokkerne. Ikke? For I har fået fri fra skole i morgen. Ja. Og så, når den her video bliver lagt op i morgen tidlig, så er vi på vej til København i Tivoli. Ja. Ikke? Så laver vi også en video til jer inden for Tivoli. Ikke? Men tak fordi I så med på den her video fra den 5. december. Ha' en rigtig dejlig dag. Tak fordi I så med. Tak fordi I så med.